Jeg hedder Jonas, og det er mig, der har dekoreret Palas i sin tid. Palas? Okay. Hvad synes du om det? Det er meget flot, hvis det virkelig er dig. Du synes, det er flot? Jo, men historisk det tog også lang tid at lave. Det gjorde det? Det tog 5 år fra idé til slut. Okay, siden hvornår blev det bygget? Det blev bygget i 1989. 89? Ja. Okay. Og du det var helt vildt. Det var helt vildt dengang. Det var det gamle, banegård. Eller det var banegård, mens de byggede det andet. Okay. Du ved, Møns Klint. Der er noget, der hedder sommerspir derude. Det er sådan helt hvidt sommerspir. Det var lige styrtet i vandet. Så jeg havde ligesom på fornemmelsen, at hvid det var ydt. Og jeg skulle bruge nogle farver. Okay. Og så sådan en dag, så løb jeg ned ved Damhusugen, eller jeg kom gående ud i Søndermarken. Ja. Og så jeg sådan et twisterspil, der lå. Jeg tænkte, det skal jeg bruge. Så jeg ser det der twisterspil, skynder mig derhen. Og så overfører du det lige frem til denne bygning? Ja, men på sådan lidt speciel måde, fordi det er jo det er sådan skiftevis farver. Okay. Så jeg blev nødt til at ligesom sådan, hvad for en farve skulle jeg have her, hvad for en farve skulle jeg have her. Så det jeg gjorde, det var, at jeg begyndte at steppe. Ja. Og så steppede jeg mig til farverne på det der twisterspil. Det var 80'erne, så man havde lidt andet tøj på dengang. Det var sådan lidt, man havde ikke baggy bukser. Jeg havde jagthat på. Man så lidt sjov ud dengang. Jeg havde sådan en lille stopur, som jeg så satte til et par minutter, og så stod jeg steppet, og når det så stoppede, den farve min fod så stod på, den malede jeg så. Så havde jeg sådan blå efter at have steppet i? Nej, men så landede min fod på det blå cirkel, og så malede jeg havde jeg sådan en lille model med derude, så at jeg kunne huske, hvad jeg nu havde landet på. Så lavede jeg lige en blå streg, og sådan kom det til. Og de der forskellige sådan guldmønstre og sådan noget, der er der rundt omkring, det er lille havfrues hoved for første gang hun blev halshugget. Det er en af mine venner havde det liggende. Så smeltede jeg det om, og så brugte jeg det til det. Okay. Hvad? Nej, det er løgn. Ja, det er løgn. Vil du høre en rigtig historie? Det vil jeg meget gerne. Det er Paul Greners og hans datter, der i 1989 har faglagt det. Det tror jeg på. Hans karaktertræk var hans urokkelige tro på, at det mest enkle og umiddelbare udtryk altid må have den største sociale gennemslagskraft. Farver skal være klare og stærke, men frem for alt behagelige at se på, og de former, som opstår gennem farveforskellene, skal være klare signaler eller symboler med maksimal genkendelighed. Paul supplerede sit kunstneriske alfabet med cirkler, spiraler, bogstaver m.m. Former, som alle har en stærk visuel appel, og som er nemme at aflæse selv på afstand. Sådan klare former og farver kunne forbedre menneskets livskvalitet, og som bevis på, at han havde historien med sig i sin omtolkning af kunstens sociale funktion, henviste han til arkitektens templer og offentlige bygninger, der oprindeligt havde været dekoreret med festlige farver. Du kan se, der er et billede af ham her. Og der er Herlev sygehus, som han også har dekoreret. Okay, men han ligner da også en nisse. Hvad for en historie synes du var mest spændende, interessant? Humoristisk set kunne jeg bedst lide din version. Du kunne bedst lide løgnen? Ja, jeg synes den var federe end den reelle og den sande version. Fordi, altså alle bygninger har jo en historisk historie. Ja. De var federe.